Goddag, Karl Hansen. Goddag, Rikke Andersen. Skal vi gå ned og sætte os? Ja, undskyld, jeg går så mærkeligt. Det er fordi, jeg spiste noget kage i går, så har jeg været på sådan en stepmaskine hele aftenen for at få den kage ud af kroppen. Okay. Ja, du vil gerne være lægesekretær. Ja. Og det er du sikker på, at du kan håndtere? Ja, jeg er god til at tage telefoner, og så er jeg god til at arbejde på Facebook. Og så er jeg jo snart mediegrafikerassistent. Ja, og hvis du skal ordne dine tænder, så kan jeg også kigge på det. Nu ligner du jo en på 25, en lækker lille sag. Kan vi finde ud af noget efter arbejde? Prøv at se her. Du får min lange mand. Nu vil jeg tage tilbage til Hansenberg og fuldføre min uddannelse. Farvel. Der er bare ikke noget, der er godt nok. Det eneste, der passer sammen, det er min kniv og min skede.